Det er Marchåen, som løber ud i Malgomaj søen. Det er dernede, hvor vi har vores camp. Masvik-campen. Det her, det er et rigtig godt fiskevand. Både tættere på campen end her, der er vi cirka 10 km fra campen. Og det er jo nemt lige at køre op ad grusvejen og så lige tage sin fluestang og gå ned og fiske her. Der er masser af bækker og masser af stallinger her.